Vi vil bevise fordoblingskonstanten for eksponentiel udvikling. Ja. Det ser sådan her ud formlen. T i n t dobbelt lige med logaritmen til 2 divideret med logaritmen til a. Godt så. Okay. Vi ved, at vi skal gå x2 minus x1 ud hver gang. Det skal vi gange med y1 for at få vores fordoblingskonstant. Så det vi kan skrive ned er y1 skal ganges med vores a i x2 minus x1. Og det er lige med y2. Altså det er lige med fordoblings. Ja. Okay. Man kan omskrive y2 til 2y1, da det er det samme. Så vi skriver bare y1 gange ax i anden minus x eller 1 lige med 2y1. Her kan man allerede se, at man kan slette noget, fordi vi har to på samme sted, eller hver sin side. Sådan. Så nu står der a i x det anden minus x det første er lige med 2. Det vi så gør her, det er, at vi bruger en logaritme-regneregel, som hedder logaritmen af x er lige med x logaritmen til a. Og der kan vi så putte, det ligner pænt meget det vi har dernede, så der kan vi så putte vi logaritmen ind på begge sider. Det vil sige, at vi siger logaritmen til ax anden minus x i første er lige med logaritmen til 2. Sådan der. Så kan vi se, at det her oppe, der er vores... Ja. Det her oppe, det er det, der svarer til det her. Det vil sige, det er det, vi skal skrive først. Så vi skriver... det kan vi omskrive til det her ord. Det vil sige, det her, det svarer ud til det her. Det vil sige, vi skriver det først x i anden minus x i første. Det kan så ganges med logaritmen til vores tal her. Logaritmen til a. Er lige med, vi gør ikke noget over på højre side her. Og det der skal ikke laves. Godt så. Og det der skal heller ikke laves. Godt. Så kan vi sige, hvis vi så dividerer med logaritmen til a på begge sider, så kommer det til at se sådan her. x2 minus x1 er lige med, og vi har divideret der, så den forsvinder herover, og så siger vi så logaritmen til 2, kommer så logaritmen til a. Nu har vi faktisk bevist fordoblingskonstanten, eller beviser for, hvordan man regner det ud, da det her svarer jo til fordoblings, er defineret som fordoblingskonstanten. Ja, den der.